Niels. Hallo. Hvorfor er vi så mærkelige i huden? Hallo. Det er sgu da den her nede, der optager lyd. Hallo. Jeg loader. Låter den? Ja. Så jeg har bare siddet. Hvorfor ligner jeg tyndskid? Det du kan. Prøv at se, jeg er sådan helt bagbrun. Det er jeg ikke. Jeg var bleg. Kan du ikke se, at vi ser sådan helt pussenusset ud? Det gør jeg sgu da ikke. Prøv lige at kigge på mig. Vi ser sådan helt... Der er et eller andet galt med kvaliteten på det her kamera. There's something wrong. Mine øjne ser mærkeligt formet ud i dag. Det er jo ikke formen på os, det er farven. Nej, det var ikke dem. Prøv at kigge på dem. Jeg ved ikke. Ingen kommentar. Prøv at kigge på dem. Jeg plejer altså at have lidt mere, det ved jeg ikke, normalt formet øjne. Smalede øjne. Mærkeligt. Vi så bare og snakker udenom. Vi opdager det endnu. Optager vi ikke? Mine øjne har en mærkelig form. Hallo. Prøv lige genstarte den. Cause she's so high. Hi, bunny. She's so lovely. Ej, nu virker lortet ikke. Gør det ikke? Cause she's so high. Sådan. Nu er den der. Hallo. Fuck, det var højt. Må jeg prøve at høre? Hallo. Okay. Jeg er tyggegummi. Som I nok har set på Facebook, så har vi den vildeste nyhed ever. Den er bedre end vores gamle nyhed, som hed Nyhed. Så den her video, den hedder kommentator, fordi at... Skal jeg sige det? Ja. Du plejer altid at afslutte mine sætninger. Det er fordi, at Efterskoleforeningens mand, Sune Drengen, som Cecilia hun siger, han har ringet til os. Og så han har ringet til Berno. Han har ringet til Berno, fordi vi havde fået sendt en mail, og så havde vi ikke lige fået tjekket vores mail. Og så kom vores forstander Berno hen og sagde, hey dudes, tjek jeres mail, bla bla bla, kommentator, bla bla bla, København, bla bla bla. Så var man sådan lidt, hvad? København. Ja. Så gik vi op og tjekkede vores mail, og så har vi bare fået den vildeste mail. Vildeste. Kan du stave til vildeste? Jeg spørger bare. Ja, så skal du snakke med. Nå, okay. Vi læser så den her mail der. Og først, så læser jeg 2 linjer, så er sådan, oh my god, så Helene sådan, oh my god, så hun læser 3 linjer, så river hun computeren ud af hånden på mig, og så sidder hun bare og skriger, og jeg er bare sådan, den er rimelig lang, den her mail, og jeg sidder bare, hvad er der? Og så får jeg den så, og ved I, hvad der står? Der står, fordi at Efterskoleforeningen står for Danmarks Indsamling. Noget, der foregår her, starter i slutningen af november. Og de vil have os som kommentator til Danmarks Indsamling. Det er mega, mega sejt. Altså, det er virkelig sejt. Men det er ikke sådan en kommentator på fjernsyn. Nej, det er stadig via West Coast. Jeg har lige snakket med Sune i dag. Lige efter vi snakkede med ham, så skyndte vi os over at lave en video. Så jeg har lige snakket med ham. Vi skal til at lave en rigtig sådan kommentator, Danmarks Indsamlingsstudie, kulisser. Fordi det er sådan noget med en konkurrence med alle mulige skoler. Og så skal vi så se de der, så skal vi så holde øje med, hvor langt og hvem der fører. Og ja, og sådan kommentere de forskellige videoer. Og så skal vi lave sådan noget, hvor vi klipper deres videoer ind i vores videoer, hvor vi sådan sidder og snakker. Men det vi nok regner med, det er, at de videoer, hvor vi er kommentator, det bliver med hvid baggrund, for så bruger vi lige den anden side af studiet. Og de videoer, der bliver West Coast videoer, altså sådan originale West Coast, hvor vi snakker om selv. Grunden til, at de har valgt, at vi må gøre det her, det er fordi, de synes, vi er så søde, og vi har så god en kemi. Ja. Og de synes, vi er sådan mega sjove, og sådan, vi klinger godt sammen, hvilket vi godt ved. Og det yppervilde er, at vi får en tur til København. Og ved I hvad? Jeg har aldrig været i København. Og det sjove var, at det var hendes fødselsdag i går. Ja, det var min fødselsdag i går. Okay, det var den bedste undskyldelse. Alle, der har givet mig fødselsdagsgave, men det var den bedste fødselsdagsgave, jeg kunne have fået. Jeg tror, jeg var i København 3 gange om året, så jeg skal sådan rigtig være... Hvad siger man? Det ved jeg ikke. Det var den bedste. Vi skal til København. Hvis det går godt, så kommer det ind på DR's efterskole hjemmeside, eller noget med DR at gøre. Os. Ego bitches. Vi synes, det er en vild nyhed, at vi skal være kommentatorer. Ja. Kun os 2. Det er ikke sådan andre, der skal være det, fordi altså på efterskole.dk, lad være med at kigge ned på computeren. På efterskole.dk, der er der jo mega mange blogger og sådan noget. Men det er os 2, der skal være kommentatorer for Danmarks Indsamling. De kan godt mellem alle de der blogger, og så vælger de os 2. Det er ret sejt. Vi snakker bare røven af bukserne, der hvor vi løber rundt på hele skolen. Det fortæller du. Det fortæller du. Okay. Og så da vi havde læst den der mail, ikke, så sidder vi sådan, og så siger Cecilia, skal vi ikke løbe, Helene? Jo! Og så løb vi bare rundt på hele skolen og skreg, og vi fik sådan skæld ud af min gruppelærer, Martha, fordi hun var bare sådan, stille. Og så løb bare rundt og skreg, og var sådan, aah! Og så løb vi op på Helenes værelse, fordi jeg havde været oppe og væk hende 7:15 med 4 kæmpe sorte sække af balloner, jeg havde pustet op sammen med min roomie dagen før, så havde jeg bare været tillykke! Og så var der balloner på Helenes værelse. Så da vi havde fået den der nyhed, så løb vi bare derop, og så kastede rundt de der balloner der, og så var vi bare sådan, cool. Ja. Hedder det minimum eller max? Max. Så det var vores nyhed. Vi håber, I kan lide vores nyhed, for vi er ret glade for den. Har vi det hele? Der er det der med t-shirts. Vi får måske vores egen kommentator, tror jeg. Og vi har så mærkeligt farve hud, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg synes bare, mine øjne ser virkelig mærkelige ud i dag. Jamen, det er virkelig vildt. Lige se på dem. Nå, jeg plejer altså at sidde længst fremme. Ja. Vi knager lidt. Vi vil rigtig gerne have feedback. Vi har i hvert fald fået at vide, at et par stykker af vores videoer for lange. Og det tager vi så til os. Ja, til os. Så nu tager vi på, at den her video, den bliver 5 fucking minutter. Yes. Fordi i den anden video, der kommer vi til at snakke om 2 emner. Der snakker vi om, hvorfor vi ikke laver...
Bare fordi vi har så meget, vi gerne vil fortælle, og så kommer vi i tanke om, når vi sidder herovre. Så det vi har gjort for den her video, der har vi forberedt, hvad vi skal snakke om. Vi har en computer her, som vi kommer til at kigge ned på hele tiden. Pisseirriterende. Så vi skal bare begynde at forberede lidt mere. Det er så cute. Hvor er det dejligt. Jeg er fucking hardcore. Nej, du er ikke. I må have det fresh, bitches. Vi elsker jer. Og jeg er officielt 16 nu, så nu er jeg gammel. Sub os, del os, like os og elsk os. Hej hej. Hej. Cecilia er sød.